Det er simpelthen intet mindre end Danmarks største maduddeling af overskudsmad til folk, der har behov for det. Vi har første dag i dag med Stop Spild Lokal, som er en organisation, som vi arbejder sammen med i forhold til at stoppe og begrænse madspild her i hovedstadsområdet. Så vi har samlet overskudsmad ind fra Østerbro Supermarked. Til at starte med, der kommer vi til at køre det en gang om ugen, men vi skal rimelig hurtigt, gerne efter sommer, have opskaleret det. Er I klar? Ja. Kom til den anden side, så vi kan gøre det. Var I gode med Som Danmarks fødevareminister, der vil jeg rigtig gerne bakke op omkring det her, fordi det at bekæmpe madspild, det er godt på så mange måder. Det er godt for klimaet, det er godt for at undgå ressourcespild, men det er altså også godt i forhold til at passe på de ressourcer, vi har, og sørge for, at dem, der måske har knap så meget, de får en hjælpende hånd. Det kan være svært at finde store nok lokaler herinde i København, og så parken, det er jo en fantastisk lokation også at komme til, så derfor giver det rigtig god mening for os, og det betyder bare sindssygt meget at kunne komme i gang med at redde noget af det mad, der er herinde. Så i de 35 dage om året, hvor vi har kampe, der er det klart, der kan vi ikke udlevere en masse fødevarer. Men når vi ikke har kampe, så passer vi rigtig, rigtig godt til det. Vi har et setup, vi er under tag, vi er tæt på offentlig transport og andre ting, så vi kan fungere som en fuldstændig perfekt samarbejdspartner for den her organisation, som hver dag arbejder hårdt for at begrænse madspild i hele Danmark. Jeg er faktisk vildt begejstret. Jeg er faktisk helt rørt over, at parken vælger at åbne sine døre og involvere sig i sådan noget her. Det er jo folkeligt, når det er bedst at åbne op for andre initiativer end bare det, at det er sport, men det er også det at tage hånd om en vigtig ting, som det, at der er fødevarer nok til os alle sammen, og vi passer på de ressourcer, vi har. Vi undgår unødigt CO2-udslip osv. Det er den rigtige måde at vise samfundssind og bæredygtighed på, og det, jeg er rigtig glad over, at parken involverer sig her.